Kvinder over hele verden klipper deres hår af til demonstrationer. Også politikere i Danmark og i udlandet. Gian, Gian, Azadi, women, life, freedom. De råber kvinde, liv, frihed. Freedom. Alt sammen på grund af, at der i Iran har set sådan her ud i flere uger. Annika her følger virkelig godt med i, hvad der sker i Iran lige nu, og det er der en særlig grund til. Jeg er født i Danmark, og mine forældre er født i Iran. Iran har en stor betydning for mig, fordi det er jo der, jeg oprindeligt kommer fra, og det er der, jeg har familiemedlemmer. Fætre, kusiner, grandfætre, oldeforældre og alt muligt. Måske så er du en af dem, der spørger, hvad er det, der sker i Iran? Og det kan jeg faktisk godt forstå, så lad os lige prøve at få styr på det. I det meste af Iran demonstrerer folk over landets strenge islamiske love, der er særligt hårde mod kvinder. I protest klipper kvinder deres hår af og sætter ild til deres tørklæder. I Iran, der brænder de deres hijab. De mødes med vold og magt. Og verdens ledere roser dem for deres mod. And today we stand with the brave citizens and the brave women of Iran. We stand with you. Protesterne startede med hende her, 22-årige Mahsa Amini, der døde efter hun blev anholdt af politiet i september. I Iran siger loven, at alle kvinder skal have tørklæde på i offentligheden. Det havde Mahsa Amini også, men politiet mente, at det sad forkert og tog hende med på politistationen. Flere øjenvidner sagde, at de så politiet banke hende, og få dage efter døde hun på et sygehus. Politiet nægter, at det var dem, der slog Mahsa Amini ihjel. Men det tror mange iranere ikke på, fordi politiet tit er voldelig over for kvinder. Og det, der sker i Iran, er ret voldsomt, og Annika er bekymret for sin familie. Jeg tænker på, hvordan de har det, om de er okay. Det kan være en stor udfordring at holde kontakt med min familie i Iran, fordi at Iran har slukket for nettet. Det kan godt være lidt nervepirrende. Selvom de iranske myndigheder har slukket for internettet for at prøve at skjule, hvad der foregår, så har budskabet spredt sig, og folk demonstrerer overalt i verden for at vise deres støtte. I Schweiz, Italien, Holland, Chile, Israel, Ecuador, Frankrig, Tjekkiet, Libanon, Rumænien, Tunesien, Spanien, Argentina, England og Finland. Do not give up. We see you. We hear you. Også her i Danmark går folk på gaden. Jeg har været med til en demonstration over på Rådhuspladsen. Jeg deler en del historier på min Instagram. Det er vigtigt for mig, at de kan se, at jeg holder med dem, og at jeg håber, at det hele snart er over. Indtil videre er mindst 223 personer døde af protesterne i Iran, fordi politiet de er ret voldeligt over. Alligevel så fortsætter en masse med at demonstrere og kæmpe for deres rettigheder, selvom det er farligt. People just continue to do it because they have nothing to lose anymore. Jeg er meget stolt over, at der er en del, især unge i Iran, der går ud på gaderne og ofrer deres liv, for at de kan have de rettigheder, som alle burde have. Det med at klippe sit hår af er blevet et symbol for, at man støtter de iranske kvinders kamp. Og Annika har faktisk klippet sit hår kortere af samme grund. Men jeg måtte heller ikke klippe mit eget hår af, så jeg gik til frisøren og gjorde det for at vise min støtte til Iran. Spørgsmålet er så bare, om det her kommer til at ændre noget for kvinderne i Iran. På den ene side, så er det tydeligt, at det iranske styre ikke har formået at slå protesterne ned, som de ellers plejer. På den anden side ved vi, hvor svært det er for befolkningen i Iran at få gennemført egentlige forandringer. Og jeg tror, at mange i Iran føler, at det er kommet dertil, at de har alt at vinde og intet at tabe. For at der skal ske en forskel, tror jeg, at der er flere personer, der skal stå op. Fordi jo flere personer, der gør det, jo mere opmærksom bliver folk på det. Jeg håber, at det kommer til at blive et frit land, og kvinderne kan have deres eget valg, om de vil gå med tørklæde eller ej.